come just for you to know. Baby. I thank you. This is for my job, yes. Come, baby. Wow, I will buy it. A lot of stuff. Fantastic. Mucho dinero. Så hvad har vi her? Vi har underteksterne. Så har vi hvem der siger hvad. Ja. Så har vi den engelske version. Vil du spise det der, Daniel? Ja, altså jeg er meget sulten. Eller hvis jeg bulker. Jeg synes, at det der er rimelig fast, altså. Ja.